Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team LoudnProud Vlogs. Godmorgen vloggen. Velkommen til. Jeg ved næsten ikke, om jeg vil kalde det livet i overhalingsbanen. Det lyder næsten for glamourøst. Det lyder næsten som sådan et eller andet danglaterre, kokain og luksusluder. Det er en ny dag. En ny dag her på vloggen. Og som I efterhånden har set, hvis jeg ser Carson Coffee Aftermovien, så ender og laver med at skulle lave et eller andet krumspring og få en fiberstrækning i ballen og baglåret og alt muligt lort. Så halvdelen af mit hold har været på skadestuen indtil klokken 3:30 i nat eller sådan et eller andet. Så der er lidt kaos her for morgenstunden, og der er faldet sne op nordpå, så vi har også nogen, der er lidt bagud i tidsprogrammet. Og ja, det her, det er juleoptoget i Maribo vlog, og vi glæder os helt vildt. Vi har jo en halv dags rejse foran os. Vi føler os som sådan nogle pilgrimme, der skal ud og udforske nyt land. Vi skal køre her fra det mørke Jylland ned til Langeland, sejle over til Lolland og så til Maribo og smøre dem ind i noget af vores kærlighed, og vi glæder os helt vildt. Det er vores følger Adna, som har været loyale følger i rigtig lang tid her på kanalen, der gør, at vi dukker op derovre. Adna, vi glæder os til at have den her oplevelse og dele den med dig. Og så glæder vi os bare til at hilse på en masse dejlige mennesker i Maribo og få lov at være en del af deres juleoptog. Så lean the fuck back og tag med os på endnu en rejse, venner. Husk nu lige at like videoen, og please giv os en kommentar i kommentarfeltet. Det er den måde, vi ligesom føler at I lever. Der er også nogen, der følger med derude. Og hvis helt fingers crossed, at I vil dele den her på jeres sociale medier. We love you long time. Here we fucking go. Dead to me, R.I.P. buried. 무리들이 몰려온다 사자해라 미리. Note til mig selv. Hende der skal ikke have energidrik i dag. Hun skal ikke have energidrik. Jeg skal bare have mad. Sådan en dejlig mad. Kanelgifler. Jeg skal have kanelgifler. Og monster. Hun skal ikke have monster, blev der sagt. Må jeg godt? Ja, altså bare du ikke æder hele posen. Der er kanelgifler! Hvis man kan give smæk kanelgifler, så hver gang jeg vil smække kanelgifler. Jeg elsker kanelgifler. Og information til alle biler. Begge ting har vi ankomst til færgelejret 1002. Gentager 1002. Dead to me, R.I.P. buried. 무리들이 몰려온다 사자해라 미리. Dead to me, R.I.P. buried. Der er kun én kanelgifler tilbage. Det var sådan også godt for hende. Sorry! Hvad siger du? Hello, you sexy motherfucker! Ej, she really komme! Altså, man har altid dårlige nerver, når det er Peter, der kører. Jeg siger det bare! Come hit you and run. They coming for your ransom. Now I call you lawyer. Well, maka can't do nothing for ya. I say come hit you and run. They coming for your ransom. Now I call you lawyer. Well, maka can't do nothing for ya. Dead to me, R.I.P. buried. Angry mom coming for your pitchforks ready. Dead to me with no Hail Marys. 이미 뜯겨버린 몸 no casket necessary. 무리들이 몰려온다 사자해라 미리. 거짓말에 말려버려 왜곡된 사실이 고삐 풀린 말이 되면 너는 내게 시신. 어떡해요 다 걸려버렸네요. 요즘이 어떤 시대인데 그런 짓을 해요. 망나니처럼 막 나갈 때 언제 꺾으세요. 이제와 후회해봐도 달라질 건 없네요. Bury so deep in your excrete. 누구 탓해 다 네가 한 짓. I've been mute I've been discreet. 알만한 사람 다 알아 나 in these streets. 시끌벅적 동네 시끄럽네요. Er der nogen af jer, der har noget form for nisse, gøjl, hue? Hvad? Ja, nej.
Langvad. Heller ikke. Nej, du har heller ikke kostyme med om bag i, tror jeg. Hvad? Har du juletræet? Jo, det ligger deromme. Fuck, det er genialt, mand. Fordi at det er lidt som om, vi er på vej til et juleoptog, og jeg føler måske, vi er... For your ransom. Now I call you loyale. Well, maka, put you nothing for ya. I say come, hit you and run. They coming for your ransom. Now I call you loyale. Well, maka, can't do nothing for ya. Dead to me, R.I.P. buried. Booty ditty mula underside your head a midi. Dead to me, R.I.P. buried. Mudu koko sukke bansang head a pity. Nej. Er der ikke trapper? Vi tager elevatoren. Er der ikke trapper? Vi tager elevatoren. Jeg kan ikke lide elevatoren. Hvorfor kan du ikke det? Jeg kan ikke lide elevatoren. Hvorfor kan du ikke det? Har de ikke trapper? Så må du gå hen til trappen. Vi tager elevatoren. Kom nærmere. Nej, forresten, vi har en handicap med. Ja. Hvad skal vi over på? Bare 4'eren, jeg har trykket på, det er okay. Okay, slap af mig, Daniel, der bare praler af hans trappeløb. Prøv lige at se, jeg har glemt at lægge mine arbejdsnøgler af, praktiknøgler, så jeg har med til bæltefiksering. Jamen, det er sgu meget rart, jeg har. Jeg prøver at rykke ovenad. Hvis du forstår sådan en lille en. Øj! Det er flot, ja. Hvad buller? Må du ikke være overalt, hvad? Jeg har allerede fået fucking ondt i min arm. Ja, hvad? Ja, det her pis. Nå, jeg krykker med. Du er ved at få nogle større arme på det på. Jeg tror, så falder han. Holder juleglansen, spille mat, lystigt op. Nu begynder dansen. Et eller andet med, der skal spises. Velkommen til. Hej, Claus. Dag. Hej, Mille. Pingo. Prøv lige at se den her bil engang. Den er da fed. Okay, vloggen, I skal lige svare mig på, hvilken bil er fedest. Er det Louis.dk? Eller er det den her? Jeg ved ikke, hvad det er for en. Men den her seje bil her. Og skriv i kommentarfeltet nu! Så er der Laura bag Maribo. Ja. Og Buller forsvinder. Hurra! Buller man! Hey! Hej YouTube! Hej! Maribo, tak fordi vi må komme.
dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bride was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and then we got a stop. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells,
coming back for more? Why do you keep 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 coming back for more? Kan I heller ikke sove? Hvis du ikke er en and, hvad er du så? Jeg er en falk. En falk. Sofus falk. Sofus falk. Jeg er blond. Jamen, goddag, Sofus Falk. Et meget vigtigt spørgsmål presser på, kan jeg mærke. Hvem fanden har givet hunden skæg på, mand? Hvad så, YouTube? Har du haft en god tur? Ja! Jeg håber, I